grader og med masser af sne. Tak for besøget, Sten. Så er mormor kommet på glatis, fordi al den her sne, det er jo selvfølgelig lidt skidt for bilerne, men det er jo godt for søerne rundt omkring. Vi må snart ud og stå på skøjter alle sammen, når politiet siger, vi må. Jeg har for første gang nogensinde iklædt mig 2 svenske fyre og et par skøjter, så må ikke det nok skal gå. Kalle Strid, Københavns Skøjteklub og Justus, I holder godt ved mig. Ja. Nu er isen ved at være sikker. Den bliver det sikkert i løbet af et par dage. Jeg bliver nødt til at sige, at den er ikke helt sikker endnu. I skal holde øje med det, men hvis den nu er, ikke? Hvordan kommer vi i gang? Jeg har jo for eksempel aldrig nogensinde stået på skøjter før. Det er ingen problemer. Alle kan starte med skøjter. Vi starter bare med tæerne ud til siden. Ja. Lige som en pingvin, og så laver vi det, der hedder pingvingang. Stille og roligt, og så går vi frem. Stille og roligt. Sofus. Sådan. Rigtig godt. Men de små børn plejer at sige, at de skal lave sådan en pingvinlyd også, så det må du meget gerne. Er du sindssygt glad? Ja, hvad skal pingvin? Ja, nu når det går rigtig godt, så kan du prøve at skuffe lidt. Og prøve at stå på et ben og skuffe lidt. Allerede? Allerede. Rigtig godt. Sådan. Stille og roligt. Stille og roligt. Sådan, det gik da fint. Hvordan? Var du lad os lige tage en tur dygtig? til. Jeg bliver nødt til. Nu er jeg jo lidt vild med det. Hey, skal man allerede nu begynde at gå ud med benene? Jeg har aldrig set nogen i skøjteskolen lave sådan der. Ja, jeg er meget imponeret. Det viser, det er aldrig for sent til at starte på skøjter. Hold nu kæft. Jamen altså... jeg vil lige... Hvad siger I, det næste trin er? Ja, det næste trin, det er jo, hvis I skal prøve at krydse lidt, måske. Oj. Hvis du skal prøve at krydse det ene ben over det andet ben. Okay. Forsigtigt. Bare til siden. Forsigtigt. Bare over til siden. Er det, når man sniger sig hjem der om aftenen? Over isen? Hvad skal det gøre godt for det her? Koldt, du... Jamen, det er, når du starter senere, og så skal du krydse. Upsi. Det er første. Og så skal du prøve at gøre det med fart. Nu har jeg fået fart på. Hvordan stopper jeg? Og så putter du tæerne sammen og bremser. Ind mod hinanden, der, eller? ja. Ligesom at stå på ski. Ingen problemer. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg lærer det her til aften. Men, vil du prøve en stork også? En stork? Så skal du stå på et ben og jeg napper en stork. Den anden fod der. Hvad siger du? Der, ja. Op. Sådan der. Vi prøver det med lidt fart på. Klart. Lad os da tage en stork med fart på. Du er så dygtig nu, det er ingen problem. Op og stå. Så du storken? Rigtig godt. Hey, storke. Op og stå. Storke. Ja da, sådan. Rigtig god stork. Meget imponerende. Hold nu kæft, det er sjovt faktisk. Sig mig, kommer der mange i skøjteklubben i de her dage? Ja, det gør det. Vi er faktisk Danmarks største skøjteklub, og vi er rigtig mange medlemmer. Jeg skal lige over have fat. Fordi der er også det her med skøjter, kunne være, hvad vej vi skal vende. Er der nogen, der ved det? Her, der kommer et kamera. Her kommer det om. Fordi, så i storken. Jeg troede, den kom med de små børn. Øj, mand. Hvad for nogle skøjter skal man vælge? Ja, det findes jo mange forskellige. Det kan man sige. Det her er sådan et par professionelle skøjter. Ja. De har sprunget trippelspring og svære pirouetter, og de koster sådan 7.000 kroner. Dem skal du ikke bruge endnu. Nej, senere det var måske. Ikke længe. Det her er, hvad jeg vil anbefale. Det er sådan medium begynder skøjter. De koster sådan 1.000 kroner cirka. Dem kan du ikke købe ind i forretningerne, utan får du kontakt en kunstskøjteforening. Det kan du gøre på danskskate.dk, så finder du en. Okay. Rigtig godt. Det her har jeg taget med som lidt farligt eksempel. Det kan I se, det er næsten som at have en strømpe på en klænge. Det er ingen videre at løbe på skøjter. Hvorfor? Hvad er der i vejen med dem her, siger du? Kan du ikke se det? Nej. Nå. Det der er dårligt, det er, at de er så bløde heroppe. Det er næsten som en strømpe på klænge. Så man skal altså gå efter... Oj. Du skal gå efter det, at det skal være lidt stabilitet her på midten. Du er næsten... Det er okay. Hvad for noget stabilitet? Det vil jeg gerne have noget mere af. Ja. Lidt stabilitet her på midten. Ligesom dem, du har fået på nu. Jo. Som holder lidt. Og du skal undvige alle de her skøjter, der du næsten kan gøre sådan her med. Vil vi ikke gøre vores børn en tjeneste ved at få dem ud og stå på skøjter nu? Altså er det ikke lettere at lære det fra barnsben? Absolut. Ja. Det er aldrig for sent til at starte på skøjter. Det er det ikke. Vi har for eksempel voksenhold og det hele, men det er alt selvfølgelig nemmere at lære. Og du mærker jo også, når jeg skal gå og løfte, at det vil være lidt nemmere, hvis du vejer 20 kilo. Ikke fordi du er tung, men... Men kan man få sådan to som jeg, altså når man så starter i en skøjteklub? Er der nogen, der hjælper en? Ja, absolut. Vi har, det er masser af trænere, og man får hjælp lige fra starten. Så kom bare ud til Ryparken til Skøjteklub København og prøve. Lad os lige slutte med storken. Det synes jeg. En rigtig flot stork. Og
I klar til stokken? Kommer stokken. Og stokken. Bravo! Rigtig godt. Så er det vist tid til at komme over til sidst. Huey, huey.